Jeg ved, er du på Twitter? Men du er med på, hvad hashtagget er? Ja. Ja, det er en form for emneord. Altså man, en form for sidste ord, man lige får sagt, når man har skrevet noget, så skriver man lige den på. Okay. Så det skal ligesom opsummere det hele. Vi har jo ikke så meget opsummeret nu. Nej. Det kan være, Jan elsker dyr. Det kan være, Jan er mørkets fyrste. Hvad ved jeg? Som den titel er taget af Peter Arnfeldt. Så tager vi. Hashtag Jan elsker dyr. Den er der ikke nogen, der kan være stødt over. Okay.